Så er det her, Sikander Siddiq. Tak for ordet. Jeg kan forstå, at fru Inger Støjberg har været særligt optaget af de her unge piger. Og det har været forklaringen under hele det her forløb. Men jeg vil nu bruge lejligheden til at spørge fru Inger Støjberg, om fru Støjberg også er bekendt med de mange traumatiserede oplevelser, som mange af de par har haft, som jo blev adskilt. Vi har hørt historier om en kvinde, der forsøgte at begå selvmord, stresset graviditeter, og det har vi ikke hørt så meget fra omkring Inger Støjberg. Så vil jeg bare lige høre, om fru Inger Støjberg er klar over det, og hvad fru Inger Støjberg tænker om de par, som har oplevet den her ulovlige instruks. Fru Inger Støjberg? Jamen, hr. Sikander Siddiq, jeg kan sige, at jeg har været meget, meget optaget af netop at sikre pigernes rettigheder, og sikre, at når man kom til Danmark, så er det danske værdier, der gælder. Og helt ærligt, jeg kan simpelthen ikke forestille mig noget mere forfærdeligt næsten, end at komme hertil som asylansøger, komme til et land, hvor der er ligestilling, og så blive fastholdt i det greb, som de piger her blev fastholdt i. Det, jeg ønskede dengang, det var at give pigerne et pusterum til netop sætte sig ned og tænke over, om de vil forblive sammen med den mand, som de er kommet hertil. Og derfor med, og så kan jeg jo derfor også modsat spørge hr. Sikander Siddiq, om hr. Sikander Siddiq har noget begreb om, hvor traumatiserende et tvangsægteskab måtte kan være. Hr. Sikander Siddiq? Det må være forfærdeligt, og det skal selvfølgelig bekæmpes. Men nu er det fru Inger Støjberg, der står på talerstolen, og derfor skal svare på spørgsmål. Fru Inger Støjberg svarede ikke på mit spørgsmål, og jeg håber, at fru Inger Støjberg vil bruge anledning til også at sende et budskab til de mange par, som led under den her ulovlige instruks. Det håber jeg, at fru Inger Støjberg vil sætte nogle ord på, og så vil jeg her afslutningsvis spørge. Jeg har jo flere gange sagt, og Frie Grønne har sagt, det er ikke okay, at det er politiske venner og fjender, der skal afgøre og skrive anklageskrifter. Og vi har derfor snakket med en forfatningsdomstol. Mener fru Inger Støjberg efter det her forløb, at der er behov for en uafhængig instans, så vi fremadrettet ikke skal have de her udemokratiske processer. Fru Inger Støjberg, værsgo. Altså prøv at høre, det sidste vil jeg slet ikke forholde mig til i dag. Men det, jeg meget, meget gerne vil forholde mig til, det er, at jeg synes ærligt talt, at det ville klæde hr. Sikander Siddiq og tilslutte sig de værdier, som vi netop lever efter i Danmark. Og i Danmark, der har vi ligestilling. I Danmark, der er det sådan, piger og drenge, kvinder og mænd er lige meget værd. Vi er imod tvangsægteskaber. Vi skal kæmpe for pigernes rettigheder og frihed. Og det vil jeg bare sådan ønske, at hr. Sikander Siddiq også gjorde. Så er det hr. Morten Messerschmidt, dansk.